For en dansker er det svært at forstå, at der i Sverige har været indtil flere kupforsøg fra nazister. Det er svært at forstå, at efter 2. verdenskrig havde de aldrig et opgør med nazismen. Det er svært at forstå, at i helt centrale dele af deres statsapparat har der siddet vareulve, nazister i skjul. Det er svært at forstå, at store dele af Stockholms politi, militær og efterretningstjeneste befolkes af folk, der er nazister. Det er svært at forstå, at Olof Palme efter al sandsynlighed blev dræbt af folk, der ville betegne sig selv som nazister. Så det er nazister, der dræbte ham? Vil du kalde Östling nazist? Ja, det vil jeg gøre. Hvad tror du, at Jægernissen han vil kalde sig selv? Ja, det er et godt spørgsmål. Jægernissen er en specialsoldat i Sveriges hemmeligste dele af militæret, som optræder overalt omkring Palmemordet. Dagen op til Palmemordet har han sammen med andre specialsoldater øvet sig i likvideringer. Han rejser til Stockholm på morddagen, og han mister sit alibi. Han har tidligere øvet likvidering af højtstående svenskere. Det har han øvet sammen med politibetjente fra Stockholms politi. Betjente, som i sagen om Olof Palme kommer til at spille en helt central, meget mystisk og mistænkelig rolle. Palme var en forhadt mand. Han blev kaldt klasseforræder. Han blev kaldt landsforræder. Palme blev dræbt midt i en af de mest intense perioder af den kolde krig. Midt i en hemmelig krig, der blev udspillet omkring Stockholm og Sverige på en måde, som for en dansker er svær at forstå. Olof Palme blev skudt i ryggen, og han blev formentlig skudt af folk, der fik løn i den svenske stat. Palme blev både aflyttet og overvåget op til mordet og på selve aften. Politiet i Sverige har forfalsket, ignoreret, bortskaffet centrale vidneudsagn, som peger på aktører fra staten som dem, der er involveret i mord. Vi har adgang til politiets papirer på en måde, der gør, at vi kan kortlægge en mørklægning, der har haft til formål at forhindre mordet på Olof Palme i at blive opklaret. Vi har en mission. Vi vil gerne have mordet opklaret, og vi vil gerne have, at svenskerne tager det her alvorligt, og de genåbner efterforskningen af mordet på Olof Palme. Og vi tror på, at det kan lade sig gøre.